Jeg hedder Mathilde, og jeg er frivillig på Det Blå Sted i Aarhus. Og det er fordi, at jeg gerne vil gøre noget for de sociale udsatte i det område, jeg bor. Det er folk, jeg ser på gaden, når jeg skal til og fra Netto, eller ja, til og fra universitetet. Nogle timer om ugen, hvor at jeg ikke tænker på mig selv. Hej, jeg hedder Kasper. Jeg er en ung mand på 49 år. Jeg har min egen sommerrestaurant, der er åben fra marts til oktober. Og i vinterhalvåret er jeg herude og hjælpe på Gårds værested i Aarhus. Ja, hej. Jeg hedder Werner. Jeg er 63 år gammel. Jeg har boet på Skanderup i 3 måneder. Og jeg har været alkoholfri i 8 måneder nu. Og nu skal jeg så til at prøve at se, om jeg kan hjælpe andre. Altså, jeg har været hele turen igennem. Og det var den første tid, det var temmelig ubehageligt. Der kunne jeg godt tænke mig at have haft en, som egentlig var der for mig, og man kunne sætte sig ned i et hjørne og snakke med. Der vil jeg nok sige, at altså, jeg kan nok give den mere en personale egentlig. Fordi jeg selv har været der. Det er simpelthen så vigtigt for mig at fortælle de her unger, at de er fuldstændig fantastiske og værdifulde, og at de er værd at være sammen med. Bare en dreng i går, der sagde til en af de andre ledere, mens de gik og legede for sig selv. Så mens de var i gang, så sagde han, tak fordi du giver mig din opmærksomhed. Så det er simpelthen at få lov til at give de her unger noget opmærksomhed, som de måske ikke er vant til at få. Positiv, glad opmærksomhed, der viser dem, at de er skønne, og vi har lyst til at være sammen med dem. Det kan slå selv en uge på Roskilde. Hej, jeg hedder Rita. Jeg arbejder her i Blå Kors Frederikshavn, og gjort det i snart 10 år efter at jeg gik på efterløn som 60-årig. Og det her med genbrug, det synes jeg bare, det er jo lige sagen. Fordi det er jo også det, jeg selv benytter mig af her mange gange. Det er her, vi sikrer. Og her føler jeg mig tryg. Det bedste, som jeg sådan set har oplevet, det er jo det der med, at du bliver mødt som den, du er, og du bliver accepteret lige præcis som den, du er. Altså ung, gammel, gråhårdt, hvidhårdt, med tusser eller ikke tusser. Fuldstændig. Der bliver du mødt og accepteret.